Som kursist på HF Flex er det dit ansvar, at du får afleveret dine opgaver til tiden. For at se dine afleveringsfrister og for at se, hvad din lærer har registreret, at du har afleveret, skal du ind i det program, der hedder Dagbogen. Dagbogen finder du inde i Flex-konferencen. Inde i Flex-konferencen kan du se et lille snabelag, der hedder Dagbog. Inde i alle fagkonferencerne kan du også finde et link til dagbogen. Hvis du dobbeltklikker, åbner der en browser med login-billedet til dagbogen. Du logger ind herover i den del, der hedder kursist-login. Du skriver dit kursistnummer og din fødselsdag. Nøjagtigt de samme oplysninger, som du logger på First Class med. Inde i dagbogen kan du se, hvad du har afleveret, og hvornår du skal aflevere igen. Hvis du er uenig i nogle af de oplysninger, der er i dagbogen, er det Flex-administrationen, du skal kontakte. Det er ikke din lærer. Din lærer er din faglige vejleder, og har ikke som sådan noget med oplysningerne i dagbogen at gøre. Husk derfor, kontakt Flex-administrationen, hvis du er i tvivl om noget, der har med dagbogen at gøre.